Hej YouTube. Hej Asger. Jamen moin. Ja. Det er jeg igen. Vi vil gerne spille lidt Survival Island. Og starter du bare med at hugge noget træ eller hvad? Så der. Hej, here we go. Så tager jeg lige de her sugar canes. Så skal dem alle sammen. Jeg starter med at bo under jorden. Tror du ikke det ville være det nemmeste, fordi alle andre ville være spildet træ? Ja, lige til at starte med, ja. Jeg skal bruge fugle. Jeg ser også lige om jeg kan få nogle saplings. Jeg har en. Vi kan godt få nogle nye træ. Det er nok det vigtigste, når man spiller Survival Island. Det er at få nogle saplings. Aldrig gå tør på træ. Det er det dummeste, man overhovedet kan. Har du en stadig? Jeg har en. Det er godt. Jeg træder ikke igennem selv. Alex? Går vi ned her? Ja, det tror jeg. Der er vejen, jeg skal. Det må man også sige. Her er nemlig sådan en lille grav. Jeg har spillet det her før, for der er jern der. Så her tænker jeg, her kan vi holde. Ja! Her er faktisk en fin lille hule. Det er lidt crafty til. Det her det er faktisk vores første video sådan rigtig. Ja. For laver du ikke? Kan man lave en pickaxe, så jeg kan få hugget, eller sten, så jeg kan få hugget det jern? Okay. Du giver lige en pickaxe, gør du ikke? Jeg har lige nok til at lave en til. Ja. Vi skal også huske at spare lidt på den. Så skal jeg hugge noget sten, så vi kan få noget med. Jeg bare ret det her ud, så det kommer til at se flot ud. Ja. Så Jeg begynder at lave lidt på indgangen herovre. Ja, gør det. Så hvad er vores mål til at starte med? Det får bare få bygget fint, hyggeligt. Ja, bare lige få lavet det nogenlunde beboeligt. Ja, første mission. Yes. Yes. Så skal jeg lige gøre lidt mere af det. Jeg overvejer lidt bare at gå op og så lave en sådan lille minihus heroppe, som sådan ligesom er et indgangshus. Det kan du godt gøre. Det kunne se nice ud. Så er der sgu flere sugarcanes lige der. Det er jo ikke vores farm. Så nu flytter jeg lige. Jeg tænker vel også, det er sådan rimelig vigtigt at få skaffet nogle senge. Ups. Ja. Alex han fuckede lige det hele op, så vi fortsætter bare. Hvad fanden, der står sgu dernede, men lige der. Jeg kunne have hørt den lige før. Det er ret scary. Shit. No shit. Vi lader den bare være efter. No shit, Sherlock. Fuck, det er dumt, det var bare i vand og alt muligt. Den er så åndssvag. Der er også en grotte herovre, ikke? Hvad er det? Ja. Ja, endnu med. Jeg kigge på den. Du kan. Jeg kigger på den. Jeg tror også, at den bliver ked af den nu, ikke? Ja, jeg tror, den kommer bort på en. Ja. Den er allerede vokset. Ja, jeg har lige haft det. Er der kul eller noget? Er der? Nej, er der det? Det ved jeg ikke. Fordi Jeg kiggede ikke. Undskyld, Alex. Det er fordi, jeg skal lige sætte noget charcoal. Ja, Det er sådan nogle fucking torches, så det ikke... men når man går ud af vores hus. Det er bare ikke lige bag. Jo. Jeg tror lige Endermanden skulle skide, den sagde i hvert fald en meget høj lyd.
Det er ikke så pænt. Jeg synes du også, vil du godt give mig ret i det? Hvad? At det ikke er specielt pænt, når det er sådan, prøv at se der, det er græs, men det er det andet. Okay, græs. Og vil du have mit dirt? Ja, tak. Faktisk. Du kan også have den her. Jeg eksploderer pickaxen. Her. Det ligger der. Why don't we just pee on the Enderman? Because it doesn't like water. Alex, giv mig lige det der ene stykke dirt. Hvad snakker du om? Okay. Jeg skal ikke kunne tage det. Enderman der ikke, og det er bare pisse noget, der får det til sæsonen. Hvorfor hører jeg det ligesom slender lige nu? Dong. Det er ikke specielt rart at høre på. Alex, det må gerne have dig. Okay, den har så også åben mund. Den er fandme sulten. Hvor er den henne? Hvor er du sulten henne, men her, spis med sten. Nej, undskyld, jeg vidste godt, at jeg ikke må kaste sten. Undskyld. Det er derfor, det er for godt. Alex, sæt den der. Sæt det. Den er jordblokken. Jordblokken. Din krokodiller sko. Se, jeg skal holde mig den. Sådan der, Alex. Se. Nice. Oh shit. Du skræmmer mig virkelig. Gør jeg? Nej, jeg er Enderman. Men Alex, prøv at komme herop. Så tænkte jeg også lidt... Jeg skal lige hakke det her. Nej, det skal du nemlig ikke. Det skal jeg nemlig. Hvad? Men så bare gå sådan der, fordi så er der plads til en dør lige der. Ja, tak. Selvom jeg er ret nervøs for, at jeg træning til en dør. Bokstræk. Jeg skal viske nu. Du begynder at blive lidt ind. Så we're screwed. Terrorist. Det er du. Hvad fanden laver du? Men så kan de ikke komme ind. Åh, det er sgu da. Spejder, de er i hvert fald for fede til at blive der. Du får tungen i røven. Her skal du blive der her døde. Ja, fedt. Woohoo! Alex, vi laver svær ud af de der... Iron? Ja. Så har vi 2 til års. Alex, jeg går lige sådan der, fordi så kan vi også lige holde øje med træet. Jeg har lige lavet sådan en blok op. Hvor ja. Super. Hvorfor vil det fucking træ ikke fucking vokse?
Det er sgu da irriterende. Alex Enderman har taget sine venner med. Fuck. Fuck. That's not you. Run! Run! Laver du? Lukas! Jeg vil ikke dø. Jamen det vil jeg sgu da heller ikke. Nu er du bare fucking ind igen. Jeg fjerner dem nu. Det tager nok lidt tid. Nej, don't grieve the dirt, man. Hvad? You are an idiot. Grieve you the dirt. The dirt master is coming to ban you. Moin. Det er spild af kuppeskål, det der. Fuck laver du, mand. Jeg har sgu da 13 lige her. Fuck dig, mand. Giv mig en kuppeskål. Alex, hug nu bare det her op. Fuck bom. Jeg har 2 blocks ekstra. Hvis der kommer en zombie ind, så vil jeg til at dø. Tak. Hvad fanden fejler det træ? Iron. Jeg kraftede med at lave nogle svær. Puh, de monster, de skal dø. Selvfølgelig nakker nogle faggots. Bare lav et svær. Næh. Værsgo. Ha. Jeg skal fandme have noget med. Jeg har 2. Nu er det træ godt vokse, så vi kan få nogle æbler. Hej zombie. Zombie en Knud. Det er Knud. Det er jo zombien, der skal hedde Knud. Og den droppede lige en iron bar. Så kan vi tage Eller nej, en iron ingot. Hooray. Helvede, det går langsomt. Fuck. Hvad fanden blev det skelet nu af? Jeg vil godt bruge noget bone meal. Motherfucker. Ja, motherfucker. Der er jo ingenting i den her. Iron! Fantastisk. Nå. Tror du ikke også, det er ved at være, nu vi skal se at runde af og sige farvel? Jeg vil lige have Iron først. Du får det ødelagt for svært. Ha. Wow. Fuck dig. Så nu får det ødelagt på kommestedet. Nej, det må vi gerne få. Nå. Alex, kig herop og sige farvel. 2 sekunder. Kig herop. Skal lige hakke det her færdigt? Nej. Jo. Nå, så siger jeg farvel for Nej, dig. du gør. Kom lige med. Okay.